Og vi skal lave yoga challenge, og der kommer lige en bold og min kusine. Det er lige meget. Men vi skal lave yoga challenge, og derfor har vi sat os udenfor. Okay, den første, der kommer lige ind i et billede lige her. Men ja, den er udfordrende, tror jeg. Okay. Jeg skal bare være lidt. Okay, jeg prøver at se. Skal jeg bare stå sådan her? Ja, men du skal nok lidt mere den her vej. Jeg må hovedadressen, eller sådan der vej. Ja, sådan der. Jeg har ikke det der sol. Der er meget sol. Ja, det tror jeg. Så er det jo udenfor, ja. Kan det ikke? Jeg skal holde lidt bag. Ja, det er så. Jeg holder her. Du skal vende dig om. Nej, jeg skælder ikke. Jo, du skal. Nej, jeg skælder ikke. Se! Ja. Nå ja, okay. Det kan man jo ikke. Jo, man kan. Altså. Ben. Det andet ben også. Jeg kan ikke det. Kom bare. Nu. Wee! Du skal strække dig, ellers skal du være tung. Nå! Okay. Kan nu, Clara? Jeg skal lige op. Okay. Hvordan skal jeg så gøre sådan her, eller hvad? Ja. Au! Okay. Så skal bare strække. Okay. Au! Det kan hun så ikke. Godt, så er det den her, der kommer lige et billede af. Flyveren. Ja, flyveren, du ligger nederst. Og her er det sidste. Og så. Jeg ved godt, hvordan man gør. Bare lidt. Eller pas. Og sådan der. Vi prøver det igen. Vi kan lige prøve, så kan vi lave vores egne skill. Okay, Skittles. Okay. Det var vi da meget gode til. Ja. Okay, så er det den næste. Det er mine øjne. Denne her, den der. Okay. Der kommer lige et billede ind her. Kom så. Nu skal jeg have løbet. Fordi jeg gider ikke. Kom bare. Jeg ved ikke. Yay! Det var godt, det var faktisk gode til. Så er det den næste. Men det er det ikke den sidste? Nej. Jeg er... Okay, der kommer lige et billede af en af den næste her. Vi laver den bare lidt om. I stedet for at vi gør sådan her, så gør I det sådan her. Sådan, okay? Ja. Eller sådan. Ja. Yes. Sådan her, og så. Ja. Nej. Jeg synes, hvis du normalt bare står ud. Okay, er du klar? Ja. Spænd her, for jeg kommer op her lige lidt. Her, er det ikke bedre? Ja. Wee! Fuck, det var vi gode til. Nu kommer vi til den sidste. Og der kommer billedet ind her. Yes. Og så. Ja, den ser meget nice ud. Okay, er du klar? Du skal op. Nej, jeg tror først, så skal vi holde hinanden her. Den her. Og så. Kan du strække mig helt? Ej! Vi prøver lige igen. Du skal bare op med baby. Lige med det samme. Hallo! Ja, kom nu. 3, 2, 1. Du skal ikke lægge dig ned. Nej! 3, 2, 1. Lige kan du. Hallo! Din ben! Men tusind tak, fordi du lavede den her video. Husk at like den her video. Og husk at følge mig på Instagram. Og husk at abonnere på min kanal.
Ellers så skal samle din ben for hende. Samle dine ben, okay? Du skal ikke sætte dig på mine ben, okay? Så fat i mine ben. Og sådan en og sådan en anden. Så op med den. Op! Okay, nu. Op! Okay, den er mislykket. Balik lang ako. Vai. Ei. Próxima. Assim. Alto. Né? Atenção. Próxima. Ai, meu Deus. Ai, vou ter que acertar. Vai, eu vou assim, você pega. Ai, meu Deus. Vai. Deixa eu ficar de cada vez, vai. Pra lá, pra frente. A mão pra frente. Cadê? Não vai. Aqui, aí. Pronto, conseguiu. Arrasou. Próximo. Cada um, viu? Cadê ela? Vai. Ui. Eita, senhor, não, esse não. Vai, só queria. Vai, segura aí. Próximo. Esse vai ficar aí já, tá? Ai, meu Deus, tá doendo. Vai? Oi, vai. Olha lá. Ixi, dá um tremedeiro. Eita, parece que não consigo não beber. Eita, e agora? Não. Vai. Eu vou ficar assim, porque eu não consigo. Maria, a posição é assim. Ai, meu Deus. Essa última posição, meu Deus, tá difícil, viu? Vai. Vai, agora eu vou. Não, já. Ei, gente, por favor, considerem que essa foi certa, porque não dá nada difícil. Não parece fácil, não, que nós desfalamos. Não, diga aí.